Hold kæft, et lortebillede, Frank. Hej. Hallo. Hej igen, Frank. Hvad synes du? Flot, ikke? Hvad sker der, Lav? Ja, altså jeg har simpelthen buffet den op i en helt vildt stor størrelse. Det billede, det skal ikke hænge i vinduet, Lav. Hvad? Det billede, det skal ikke hænge i vinduet. Nå. Det er privat billede, der er blevet taget af mig og min kæreste. Det skal vi holde privat. Okay, jeg hører, hvad du siger. Jeg kan godt sige det med det samme, Frank. Der er 2 ting i den her sag. Den ene sag er, at jeg har afleveret det gratis til dig. Det billede, det er gratis, fordi du har givet Jeg kan ikke høre, hvad du siger, når du peger på mig. Det bryder jeg mig ikke om, det der. Altså, prøv. Det er ikke en pistol. Jeg har lavet en gratis aftale med dig. Og jeg forventer, at vi får et større samarbejde i gang. Hvor meget skal du have? Hvad skal du have? Nej, jeg vil ikke have de penge. Ved du hvad, jeg synes, du er pikke irriterende. Ja. Nu fjerner du det fucking billede. Er det forstået? Nej, men det gør jeg ikke. Det bliver hængende der. Sådan er det. Så fjerner det selv. Nej, det gør du ikke, Frank. Så skal du forbi mig. Jeg tager din kørestol, Lav, hvis du ikke fjerner billedet. Sådan. Hvad? Ja, det er hvad der kommer til at ske. Det billede, det bliver hængende der. Sådan er det. Lav, jeg tager din kørestol, hvis du fjerner det billede. Ja. Du har stjålet mit ansigt, jeg stjæler din kørestol. Nå. Ja. God weekend. Fint. Tæl. 3, 2, 1 nu. Kører vi. Et fotofjols af en anden verden. Altså... Jeg skal ud ind i kasse. Kom nu, jeg skal ud ind i kasse. Hvad skal vi gøre med stolen? Lad du stå der. Så er der nogen, der stjæler den. Hvad så for helvede? Og det kan jeg altså ikke lide, Kasper. Lad du så komme ind. Vi tager den med. Så kører vi den tilbage lidt senere, så kan vi se, om han er mør.